end endnu en, ikke også bare se mere på din stream. Hvad så, bro? Jamen, jeg kigger ikke. Jeg har heller ikke to skærme, så sådan noget. Jeg var sådan lidt, hvor fuck er han? Hvor er du? Oh my god! Du fik et jakke. Jeg ved, what? Kan man lige...